Velkommen til Red Antenna. Vi tager et kig på, hvordan forbrugere kan købe produkter gennem Red Antennas butikker. Det er den Cherry Harlots hjemmeside. Den røde felt, I ser der, det er Red Antennas musikbutik, som Cherry Harlot har installeret på en side. I den der kan hun bladre lidt rundt. Hun kan preview musik, og hun kan sende folk til en købshjemmeside. Her kan I se, at Cherry Harlots musik allerede er i shoppen. Vi tilføjer et ekstra nummer. Og check-uden foregår så på den måde, man kan gøre det ved et login, som man har før, hvor det bare tager et enkelt klik, eller man kan betale med et kreditkort, som vi viser her. Så letter det, og nu kan man så downloade de, man lige har købt. Et andet kig er på Shop Owners. Det er, hvordan Cherry Harlot rent faktisk fik sin butik på sin hjemmeside. Her har vi Cherrys hjemmeside. Hun går til redantenna.com og registrerer sig som webmaster eller som shop owner. Hun kan nu ud fra vores katalog vælge, hvilke sange hun vil putte i sin butik. I kan se, det er en forholdsvis lille mængde sange, vi har nu, men vi har allerede kontrakt på over 700.000 numre, der kommer i her. Og herefter signer hun sig så simpelthen op. Det næste hun skal gøre, det er, at hun skal vælge et layout. Og for at få shoppen ind på hendes side, så skal hun simpelthen bare copy-paste den her smule kode, som står hernede. Ind i hendes hjemmeside. Når det så er gjort, så offentliggør hun sin hjemmeside. Og så er hun faktisk klar med en ny shop, hvor hun kan sælge sin og andres musik. Nu tager vi et kig på den tredje rolle, det er kunstnere og hvordan de kan uploade deres sange til salg. På forsiden har vi en alternativ vej at gå igennem producer. Man vælger sin sang. Man vælger det billede, man gerne vil have, altså coverartet til sangen. Og så ændrer man de detaljer, som man gerne vil have, såsom titel, genre, hvad sangen skal koste, og hvor meget man giver videre til dem, der sælger sangen for en. Man tager så ind, og som producer eller product owner, så skal du igennem et registreringsflow hos Click and Buy også, så vi ved, hvor vi skal sende pengene hen. Når det så er gjort, så kan jeg se, så er Cherry Harlots sang faktisk uploadet. Den ligger her, det er den eneste sang, hun har uploadet indtil nu. Men herfra kan hun så uploade flere, eller hun kan gøre, som vi har set tidligere i programmet her, hun kan gå ind og vælge sin shop og lægge den til salg på sin egen hjemmeside. Så lad det og komme i gang med Red Antenna, hvad enten man vil købe, sælge eller sælge andres musik. Så tager det et øjeblik, og så er man klar.